Bliv stående. Så bliv stående, hund. Prøv at løb. Ja, det er godt. Ja, væk. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Ja, kom så der. Ja, det er godt. Ja. Det er godt, Kviksen. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Oh yeah. Dygtig Kviks. Ja, det er godt. Kom. Kvik. Kom. Kvik. Kom. Kvik. Kvik, kom herhen. Kom herhen. Kvik, kom herhen. Kom herhen. Det var godt. Jeg løser det. Jeg kysser det. Løser det. Ja, du er dygtig. Prøv at se, om I kan kalde ham hen til jer. Det er godt, Kviks. Ja, det er godt. Det er godt gået, Kviksen. Ja. Prøv at løb, så man kan fange jer. Der er en anden hund derovre, så jeg tror lige, han får snor på. Kvik! Det var godt! Dygtig, Kviksøn! Ja, du er dygtig! Det er godt!